Og godmorgen og velkommen. God torsdag. Klokken er kun sådan 10 minutter i 9. Og det er allerede dagens fjerde video. Jeg har vågnet lidt tidligere, det gør jeg om sommeren, fordi min lejlighed er varm og lummer, og der er jo allerede rigtig lyst. Og det er en super flot dag, så det er sådan en flot dag, hvor man kan gå og ordne en mulig sin ting og sådan noget sit hjem. Den er allerede 24 grader i min lejlighed, og den vil nok stige til 5-6-27 grader, mindst. Men jeg skal have noget mere plads til de der tegneserier, så jeg tænkte på i går at få ryddet en hylde. For de der plastik legetøjstroner her. Der er også en masse reservedele, så dem har jeg ikke lige forpakket ned endnu. Jeg kan ikke ordne alting på en gang, så det er simpelthen for uoverskueligt, men på sådan lidt længere sigt, de skal nok bare smides ud. Fordi der er sådan nogle plastik lighters. Jeg synes stadig, de er meget sjove og sådan noget. Jeg har brugt rigtig mange tusind. Måske over 5.000 kroner. Langt mere over 5.000 har jeg brugt. Måske 10.000, rigtig mange penge, 10.000. Fordi jeg har også købt batterier og sådan noget. Jeg har købt alt muligt fra Kina der. Så men man kan få rigtige mikrodroner. Man kan få sådan rigtige mikrodroner i sådan noget rigtig hobby med kulfiberrammer og rigtig motor og sådan noget. Det kan man få for 5-6-800 kroner stykke. Men det er nu meget sjovt, de der små lighters droner der, så jeg bare lyst til at smide ud her. Men nu er der en hylde her, der er plads til tegner, så også noget plads, der kan lægge tegneserier heroppe. I de to her kommer der til at ligge et eller andet tegneserie nede, noget fra det her. Og der kommer til at ligge Anders And her. Og når jeg får ryddet det her, så kan der også ligge Anders And på den her, men så skal jeg lige have ryddet det der. Jeg kan simpelthen ikke ordne alting på en gang. Men nu kan jeg fortsætte om lidt, så vil jeg fortsætte med at sortere de her Anders And-blade fra nullerne. Fra 2000 og 2009, de ligger her. Der er 100 her, og så er der 60-70 stykker der eller mere. De skal så op her, sorteres ud i årgangen, og så skal de blande. Jeg har en lille smule selv, så skal de blandes op med min egen der, og så skal de op her. Og så har jeg tænkt mig at mangler at begynde at kritisk mangle underbukser. Jeg bliver nødt til at få vasket mine underbukser. Så men jeg vil lige, inden jeg smider dem ind der, det kan jeg også lave lige noget video om. Men jeg vil ikke lige stå med, fordi så skal kamera her. Jeg skal lige bruge 5 minutter lige til at vaske badekarret, inden jeg begynder at lave video. Så skal jeg lige have vasket det af her, bunden her. Her ligger der bjerge og underbukser, de skal så sikkert bare deroppe. Badekarret med varmt vand. Nej, jeg kan godt, mens jeg sorterer Anders Sandbladet, så kan jeg jo godt putte de underbukser. De skal bare ligge blød 2 timer. Og så skal de skylle, og så skal de blød igen 2 timer. Og så skal de vrides, og så fordi der er sådan nogle små underbukser, så er det ikke så svært. Det er bare lige at vride dem i hånden, jo. Og så skal de op på tørrestativ, og så er der dejligt varmt. Så om en 5 dage, jamen, så har jeg underbukser nærmest hele sommeren. Så det er vigtigt, at jeg får på det. Så er jeg mindst, at jeg har rent, fordi jeg går og sveder, fordi jeg går og laver alt det her. Så det er bare sådan en lille god morgenvideo, jeg får ordnet de ting der. Ja, jeg mener, så jeg går i gang med de der Anders Sandblade, jeg går i gang om lidt. Yes, kan I have en god dag også.